Jeg hedder Christian Mosvang og er 45 år gammel, 2 børn og uddannet maskiningeniør. Bor her i Hjallerup og ejer virksomheden Hoster Industries, som er underleverandør inden for pladebearbejdning. Men altså, selve implementeringen af Monitor, det har fungeret godt, og vi har haft et godt samarbejde med konsulenten også. Så hele den del har kørt rigtig godt. Det har været nemt at forstå, og det har været nemt at sætte nye brugere ind i det. Og vi har også kunnet sætte nye brugere ind i det, blandt andet via Academy. Jeg synes, det er et af de ting, der er godt ved Monitor, som vi også har fundet ud af efterfølgende, det er, når vi har en ny medarbejder ansat, at de kan blandt andet bruge Monitor Academy, så det ikke bliver sådan en sidemandsoplæring, men man kører både sidemandsoplæring, men også kører Academy samtidig, så man har mulighed for, at den nye bruger i fred og ro kan sidde og se nogle videofilm og prøve at klikke lidt frem, og så prøve lidt frem, i stedet for at skal spørge en kollega hele tiden. Det gør måske, at man ligesom får noget grundviden på plads, som ikke er så afhængig i oplæringsfasen af en af sine nye kollegaer. Så det har vi brugt rigtig meget, altså dem, der starter i virksomheden, efter vi har fået Monitor i gang, og så har vi sagt, at vi giver en instruktion til, hvordan det bruger, men det er også vigtigt at bruge Academy og bruge tid på at forstå det. Og det er også nogle gange, så får man måske at informationerne råt og uforsøget, i stedet for at det er noget, vi plejer at gøre sådan her. Vi plejer lige at klikke her, så kan man ligesom i ro med sidde i Academy og så forstå det på en lidt mere bedre måde.